Pædagogfaglige ledere løfter en vigtig opgave. Så jeg er rigtig stolt af at stå i spidsen for det stærke faglige fællesskab, vi har i lederforeningen i BUPL. Ledelseskommissionen har for nylig fremlagt sine anbefalinger. Jeg er rigtig glad for, at kommissionen har lyttet til vores forslag om, at politikerne skal have tillid til lederne. De skal lade være med at detailstyre og i stedet sikre os et egentligt ledelsesrum. De siger også, at politikere og forvaltninger skal tættere på praksis for at sikre, at styringen og den politiske beslutninger har fokus på kerneopgaven. Den anbefaling har jeg handlet på. Jeg har inviteret politikerne til at besøge vores institutioner og håber, I vil følge op lokalt. Vi skal have en tæt dialog om, hvilke rammer, der er nødvendige for at styrke den faglige ledelse. Jeg vil også nævne den styrkede pædagogiske læreplan, som Folketinget har vedtaget. Som leder spiller vi en nøglerolle for at realisere læreplanen, som har et skarpt pædagogisk fokus. Vi skal gå forrest, vi skal træde nye stier og skabe en ny evalueringskultur. Det gælder både i daginstitutioner, i SFO'er og i overgangen til skoler og til klub. Det bliver rigtig spændende, men det kræver også, at politikerne giver os tid og rum til at realisere det nye. Ellers taber vi de gode intentioner på gulvet. Nu håber jeg, I vil bruge sommeren på at koble af, så vi er klar til at tage fat igen efter ferien. Blandt andet med en invitation til jeres lokale politikere og forvaltninger om et besøg i jeres institution. Tak for samarbejdet og rigtig god sommer.